Hej alle sammen og velkommen til en splinter ny episode af The Ocraft. Jeg er her med vores nye medlem, Leo 123. Vi skal spille Cave Survival, og ja, det bliver sjovt. Jeg har specs, texture packen på, og vi må ikke gå ud af The Cave, så det bliver sjovt. Lad os lige mine noget coal, så vi har nogle torches. Ja, lad os gøre det. Cave Survival, fundet på Sander. Yeah, jeg får experience points med mine coal. Okay, jeg laver lige nogle torches. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zombier, shit. Jeg har 40 torches. Okay, kan jeg få nogle af dem? Ja, her. Ja, det er de zombier, jeg spawnede i går. Eller kan du bare beholde dem alle sammen? Okay. Her er der noget coal. Jeg har et stykke coal. Lad os hellere grave lidt længere nu. Ja. Lad os lige se, hvad der er her. Jeg starter også lige... vent lige 2 sekunder, jeg skal lige gøre noget. Okay, der er... Okay, nu gør jeg det her på den nemme måde. Sådan der. Hej og velkommen til Cave Survival med Sander og Leo 123. Ja. Ja. Det her er Leo 123 cam. Ja. Og ja, så send mig den der recording bagefter, så kan jeg edit den. Ja, men jeg filmer med noget, der hedder Screen Recorder Pro. Og, Nå, det kender jeg faktisk godt. Ja, men der er bare lige én ting. På de sidste par videoer, jeg har filmet, der har min stemme været bagud i forhold til, hvad jeg har gjort. Så, nej, det gør jeg ikke noget. Altså, man har jo også min video, så... Ja, men jeg sender den bare til dig lige. Ja. Code er altid vigtigt, hvis man skal overleve. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... Det er måske ikke så Cave Survival-agtigt endnu, fordi vi er lige ved udkanten af en cave. Ja. Det her ser lovende ud. Ja, lad os lige mine det der. Ja. Det er også være fedt, hvis vi kan finde noget iron. Ja, vi har jo stone tools. Stone tools! Som sædvanligt tog jeg fejl. Jeg tror, jeg vil grave lidt nedad. Okay, imens du gør det, så går jeg herop og tjekker det her. Ja. Ja, det er faktisk en ret god cave, det her. Den er faktisk ret stor. Har du fundet noget? Ikke rigtigt. Nej, faktisk ikke. Der er heller ikke rigtig noget her, hvor jeg er. Nej. Og der er lidt lag på min skærm. Så... Lag på den gamle skærm. Ja, jeg lukker lige nogle på. Jeg ved eller noget. Hvad? Jeg har fundet et sted, jeg tror du har noget. Siden der er 2. Wow. TP'ede du lige? Ja. Jeg skal ikke sige for nu, må man ikke TP. Hvad? Må man ikke TP? Skal du ikke sige det? Mit liv er ødelagt. Jo, det er vel fint nok. Det bliver ret sjovt. Liv er ødelagt. TP er jeg intet. Lad os prøve at finde et eller andet. Typisk jord. Gammelt mudder. Eller noget lava. Det lyder godt. Det gad jeg godt finde. Hvor lang tid skal vi være noget i den her? Du kan godt lide headfilms, ikke? Jo. Inde på The Oxcast server, så jeg en, der hed
Al Sniffy. Ja. Mega griner. Hvor lang tid skal vi gøre noget, den her cave? Det ved jeg ikke. Er det bare en episode? Skal vi ikke sætte os nogle mål? Jo, Iron, det er vores første mål. Ja. Vi skal finde noget Iron. Vi skal faktisk også finde en cave. Sådan en rigtig... Ja, en cave. Altså sådan en... dungeon eller et eller andet. Ja, jeg pauser lige. Alle sammen, vi kommer tilbage efter vi har fundet en cave. Jeg bliver hernede og miner. Okay. Quest. Objective nummer 1 er færdig åbenbart, fordi vi fandt Iron. Yay. Har du sat filmen i gang? Ja, det har jeg. Okay. Vi har ikke rigtig fundet nogen cave nu. Nej, så vi miner bare nedad. Fuck. Wow, jeg har meget iron. Jeg har 15 iron ores. Der må Og en spise masse coal. nogle. Ja, jeg er også ved at være lidt sulten. Jeg sætter lige mit livcam i gang. Livcam. On. Livcam er i gang igen. Ja, vi fandt ikke lige nogen cave, men vi må lede videre. Jeg skal lige op og plante nogle saplings. For sent. Okay, hvor langt ned er jeg nu? Wow, okay, der er slimes. Er der slimes? Ja, der er slimes i nærheden. Nå, har du fundet slime nogle ting? Ja, der står, der er slime. Et eller andet sted. Wow, på F er vi på 2. Nice. Jeg har plantet en sapling nu heroppe. Fedt nok. Jeg planter lige nogle flere. Det ligner sådan en tech pro med sådan en tech hjelm. Ja. Men når man hitter F3, så ligner det, man er sådan en tech pro-agtig en. Jeg har hittet bedrock, siger det bare. Ui. Jeg kommer lige ned til dig igen. Bedrock. Cave Survival episode 1. Bedrock. Og vi har, klaret vores første mål ting. Vi har fundet iron. Ja, præcis. Nu vil jeg begynde at digge op igen. Så, ja. Yay. Jeg har plantet 4 saplings deroppe, så... Okay. Redstone! Det kan vi give til Simon. Ja. Hvor er du henne? Er du bare skråstreg TPX. Nej, ikke noget TP. Okay, jeg er nede i grotten. jeg er næsten her. Du har godt nok ret langt. Ja. Redstone. Undskyld. Hey, Elias, jeg vil gerne lige have et screenshot af os. Okay. Bare stå ved siden af mig. Og så kig lige ud. F2. Sådan der, fedt nok. Okay. Redstone kan vi give til Simon, han handler med redstone. Ja, men har du en iron pickaxe? Spørg mig ikke. Hvordan? Vi har jo ikke noget crafting table. Spørg mig ikke. Sander? Spørg mig ikke. Ja. Hvad har du lavet? Spørg mig ikke. Okay. Jeg aner så helt seriøst ikke, hvordan jeg fik den. Den var bare i min inventory. Jeg ved om der er noget her. Der er altid noget ved dirt. Jeg kan ikke rigtig mine, fordi jeg har ikke nogen pickaxe, og vi har ikke noget træ. Jeg har... Hey, har du en pickaxe? Ja, jeg har en pickaxe. Nej, jeg har noget træ. Jamen, har du? Ja, jeg laver lige en crafting. Ja. Okay. Sådan der, jeg crafter lige noget til dig. Ja, og kan du godt lige crafte en ovn, så vi kan smelte vores iron? Selvfølgelig. Vi kommer tilbage, efter vi har gjort det. Vi er der ved et eller andet der. Ja. Cool, som jeg ikke rigtig har brug for. Hvad er det, jeg har fundet her? Jeg har min egen texture pack på, så den her blok, den er hvid, og jeg tror det er emerald. Jeg vil se det. Det er emerald!
har fundet Emerald! Ah! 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 Du har fundet Emerald! Vent lige, jeg har et halvt liv tilbage. Lad være med at slå. Okay. Du har fundet Emerald! Hallo, vent lige. Jeg tager lige den her texture pack af. Jeg sætter lige den her... Det er for fedt. Nu så vi kan se Emerald. Oh, fuck, hvad sker der? Åh! Okay, jeg tager lige min texture pack af, så jeg disconnecter lige. Ja, og så sætter jeg det bare på Centercam. Ja. Ja, typisk der røg den. Jeg vil lige sætte mit sounds op. Nej, ja, jeg har en der. Lige så kan vi nemlig se... Yay! Man, vi har meget iron nu. Hvor meget har vi? Vi har en iron ingot og 26, 27, 28, iron 29, hvad er det, års. Fedt. Jeg har ret meget praktisk talt. Ja. Det her bliver sikkert part 1 af rigtig mange. Ja. Det er skrevet ret godt. Vi miner egentlig bare. Jeg ville ønske, vi havde world edit. Yes, så er jeg tilbage på Viewcam, og nu kan vi se min Emerald. Sætter jeg lige mig på par. Grav. Hvem er det, der ringer på? Det er sikkert min lille søster, som går udenfor. Hallo, Sandra? Et navn. Okay, godt. Jeg skulle bare lige være sikker. Hvad hedder det? Nu kan jeg ikke engang huske, hvad jeg skulle sige. Jo, det er også lige meget. Redstone. Nej, det var for sjovt. Jeg tror, jeg kommer op til dig, og jeg sætter lige nogle torches efter de der. Skal vi ikke... jeg tror, jeg går ned til vores crafting box og laver en chest. Og vores crafting table. Lad lige være. Undskyld, det var et uheld. Jeg laggede. God undskyldning. Dårlig undskyldning. Crafting table! Det skal være vores base. Okay, laver du lige en... Crafting table! Crafting table! En chest! Lav en chest, så vi kan putte vores emerald dernede og sådan noget. Fordi jeg gider ikke dø, sådan så vi mister den. Lad være med at tage den. Læg den ned igen. Lad være med at tage den. Det første jeg gør, det er at tage den. Okay, lad os smelte vores iron. Iron. Jeg sætter lige okay på pause. Lige game på pause. Det gør jeg. Nej, hvorfor det? Jo. Okay, fint nok. Okay, så du skal åbenbart gå nu, så... Om et minut, og der er der gået 15 minutter, så stopper den her episode. Okay. Men kan du godt lade være med at lave videre på den? Jo. Godt. Selvfølgelig. Skal vi ikke slutte den lige nu? Okay, nej, lad os lige vente. Vi venter lige et minut med at slutte. Okay. Så vi slutter med, at vi fortæller, hvad vi har gjort i den her episode. Okay. Men der er stadigvæk lige et stykke tid nu. Jeg lægger. Jeg sidder bare og venter på det der. Den kommer. Jeg kan godt bruge en seng lige nu, jeg er træt. Ja, for fanden. Der er der bedrock. Jeg vil lige prøve at grave helt ned. Kan vi vide, om der er lava her? Man kan se mine Skype-ting, når de kommer online. Ja, det er ret provokerende. Jeg har fundet redstone. Jeg har fundet iron. Simon bliver godt nok glad for det her redstone. Ja, Simon og han skal altså også være med til det her. Ja, vi kan ham som gæst i næste episode. Det er min første episode. Jeg er nu officielt med i Team Ocraft. Yeah! Det skal vi fejre. Ja. Nej! Nej, det er ikke sådan, vi fejrer det med fejre. Se, hvordan jeg spiser i smag! Hvis du rører mig en til gang, jeg har et halvt liv tilbage. Og jeg har et iron sword. Lad være. Jeg har fejret det. Jeg har et liv. Ja. Nej, lad være. Det er ikke sjovt. Jeg har ikke nogen seng hernede. Det er ikke sjovt, fordi du ikke har nogen seng hernede.